på Naturskolen Samsø, eller Samsø Naturskole, på vej ud til nogle elever, der er herude. Ude af fisk, ude i vandet, det kan I ikke se her. Jeg er ude midt i vædden nu. Der står nogle af eleverne. Ja. I kan høre. Det har været dejligt vejr på Samsø. Vi kom i mandags. Det var Issehoved i går. Samt verdens største labyrint. I dag der er vi herude på Naturskolen og fange en masse rejer og små fisk inde i fjorden her på østsiden af Samsø. Vi er ude ved den lille by, vi kan se her. Det er Langør. Her går de så. Her er de ved fisk. Det var godt. Jeg fik 5 rejer og 2 krabber. Så prøver vi dem herhen. Her. Så prøver vi den næste her. Prøv at se, så skal vi have den her. Prøv den her foran dig. Er du klar? Ja. Ned langs med bunden. Så kører jeg fra den anden side. Vent lidt. Er du klar? Så kører vi nu. Og så løfter vi. Nu røg jeg over i min. Jeg har ikke så meget. Så prøv at komme her, så kan vi hjælpe dig. Ja. Så er det meningen, vi har ude kun med drengehold i dag. Og som I kan se, der er mulighed for, at vi er ude med vædder og går og fisker, og de tager lidt på skift. Der går nogen om på den anden side også. Men som I kan se, fantastisk flot naturområde. I morgen skal vi til Stensbækgård.